Velkommen til Kajakholms lille pagajservice. Det er sådan, at jeg vil lige give nogle fif, nogle tips med hensyn til Grønlandsåren, Grønlandspagajen. Når man har anskaffet sig en ny Grønlandspagaj, så kan det være lidt udfordrende. Og jeg vil lige give nogle små fif. Pagajfatning. De pagajer, jeg laver, de er en smule ovale og har en flade hernede, så når jeg lægger min tommelfinger på her og holder rundt om min pagaj, får lige lillefingeren og ringfingeren ud på bladet her, så har mit blad en lille vinkel herude. Jeg tætter på. Og det er vigtigt, fordi når jeg sætter min pagaj i, at den lige får lov til at skære sig ned i vandet, så slipper jeg for, at der skal komme masse luftvirvler med ned. Eksempelvis hvis jeg gør sådan her, så kommer der nogle luftvirvler med. Derfor er det vigtigt, at den får en lille vinkel ned i vandet, så den får lov til lige at skære sig ned i vandet her. Kommer lige om på den anden side her. Det der er vigtigt at have fokus på, man skal lige lade pagajbladet komme i vandet og trække lige ned. Så trækker vi ned med pagajen, vi trækker ned med pagajen, vi trækker. Det kan godt lyde lidt snørklet, lidt indviklet. Men man skal faktisk lade pagajen komme i vandet, og så trækker man, og så lader man gå op lige omkring ens hofte. Det er vigtigt, at man ikke kommer til at trække pagajbladet for langt tilbage, så vi skal løfte vand. Vi skal sætte pagajen i, lade pagajbladet komme i, så trækker vi på kræfter og lige slipper til sidst. Det var isætning af pagajen. Det der så også er vigtigt med fremadrugning, som er noget af det sværeste, man kan blive ved med at finpudse på, det er, at når jeg har sat pagajen i vandet her, så skal jeg trykke med min øverste hånd. Så min lufthånd, jeg trykker fremad med den øverste og åbner måske en lille smule. Så jeg trykker, trykker, trykker. Så man. Det ene eller 40% det andet. Jeg siger sådan, jeg trækker 50% og skubber 50%. Jeg skubber fremad og trækker samtidig. Viser igen her. Kommer der det tredje på her, isætning, fremadskubbet, så kommer der kropsrotationen. Jeg tænker på, at jeg skal have mine skuldre med frem, trække mine skuldre frem og tilbage, så jeg får en kropsrotation, så mine skuldre kommer med. Jeg har så taget redningsvesten af for lige at kunne fokusere på noget kropsrotation og på noget forholdsvis høj pagajføring her, den er helt op ved hovedhøjde her. Så vil vi få pagajen sat i tættest muligt på kajakken. Jo lavere pagajføring vi har, jo mere bliver taget ud fra kajakken og giver mere uro i kajakken. Det er hvad man er til. Vi skal fokusere på, at vi skal have fordelt muskelarbejdet bedst muligt. Så vi skal både trække og skubbe med armene. Vi skal have kropsrotation med, som hjælper os også. Så vi får brugt maveregionen, får brugt mavemusklerne også, rotationen her, og så skal vi have brugt benene også til at sparke med, til at trykke med kajakken. Ja. Kropsrotation. Viser det igen her. Og vi får brugt den øverste del her af overkroppen til os og ro fremad med, så man hele tiden får fordelt, skal nok lidt tættere på,
så man hele tiden får fordelt muskelkraften, så muskelkraften ikke bare sidder her i armene, men du får brugt det både med et stræk og en kropsrotation. Så overkroppen, hele torsoen kører her. Vi får brugt hovedet også. Fjerde ting, det er, at vi skal have benene med. Så i den samme side, jeg sætter pagajen i her, så trykker man benene og roterer med overkroppen. Jeg trykker i samme side, så jeg trykker her med benene, trykker her med benene, trykker her, så jeg trykker fremad med benene og fremad med lufthånden. Så har vi lidt fart på her. Lille vinkel på, ned og lad pagajen komme i vandet, kropsrotation på. Sparker med benene. Kommer lige frontalt her. Lille vinkel på. Sætter lige ved min tær. Nede ved min tær. Lille vinkel på. Lad pagajbladet komme i vandet, før jeg trækker. Ja, tak. Man kan øve tingene med, eller pagajisætningen med lige at lade pagajfatning her. Jeg holder rundt, en lille smule rundt om bladet. Der kommer en lille vinkel på i forhold til vandoverfladen. Jeg holder den her og lader den dumpe i her. Den skal have lov til at skære sig ned i vandet sådan her, inden vi trækker. Prøv at se, om I kan se forskel her. Nu trækker jeg med lige blad ned. Her trækker vi så luft og hvirvler med ned her, tydeligt se. Så trækker jeg hvirvler med ned. Og så vil pagajbladet stå og vafle. I modsætning til, hvis jeg har en lille vinkel på og lige får den ned. Her er vi så fri for luft og hvirvler. Her har vi rent pagaj, kan vi sige. Lige for at runde af her. Det er jo sådan, at det her bare er nogle små fif. Der findes masser af gode kurser rundt omkring med fremadroning, som er noget af det, man kan blive ved med at finpudse på. Jeg er kun kommet ind på det meget, meget kortfattet her. Det var lige for at få aspekterne med. Men med grønlandsåren er det vigtigt at give sig god tid, for når man går med fra Europatten eller Vinkbergej, så går der nogle tusind tag, før at man vender sig til grønlandsåren. Og man skal være... ikke være fanatisk, men man nu bruger jeg kun den her. Man skal skifte, afveksle og prøve forskellige pagajtyper. Men lige repetere til sidst her. Lige se, at der er en lille vinkel, så du får lov til at skære sig ned i vandet, så vi ikke trækker luft med ned. Vent med at trække med fuld kraft til pagajbladet er nede i vandet. Det lyder bøvlet, men det kommer stille og roligt, så kommer den cyklende bevægelse, og så kører det derudad. Så i kort vil jeg så lige vise her, jævnt rustil, at man kan blive få helt lydløs. Jeg viser lige her. Man kan sætte pagajbladet i, lydløs og slippe det lydløs. Man kan faktisk nøjes med at høre et par drupper vand, der rammer overfladen. Tak.